Vi er lige startet. What's up? I dag, der vil vi, det vi har tænkt os at nå i dag er, at vi vil gå hårdt ind på 2 emner. Økonomi og mediernes påvirkning. And that's about it. Og så måske også lige få skrevet nogle stikord til det og sådan. Ja, og så bare læse sindssygt meget. Research, ja. Så vi researcher meget. Det er så det, vi ligesom vil nå i dag. Gå hårdt ind på vores emner. Ja, Simpelthen. To af emnerne. Ja. Det er jo fantastisk. Ja. Men vi ses. Vi ses. Nu er klokken, What's up? Nu er klokken lidt over 2, og vi har nået næsten alt det, vi går ud. Stikordene kom vi ikke så meget ned på, men vi har researchet en del. Ja, vi fik skrevet nogle stikord. Ja, vi fik skrevet nogle stikord til det der med medierne. Men vi fik ikke noget rigtigt at skrive noget ned endnu fra med det der med økonomien. Men det er i morgen, der vil vi gå hårdt til værks og skrive ned, og hvad vi vil sige. Og ja, that's about it. Og vi vil også prøve på at gøre de 2 emner færdige i morgen. Nu er vi færdige. Men vi ses. Ses i morgen. Hej. Hej. Ses derhjemme. Så, gang. Så, Hej Bo, Henrik og Tobine. Så i dag, der har vi ikke fundet det vi ville. Det er sådan lidt noget, men vi skal nok få det noget. Vi er næsten færdige med de to ting vi vil lave i dag. Ja, de 2 hovedemner. Ja, så det er Mangler bare, lidt. fint. Mangler lige prikken over i. Ja, vi mangler lige prikken over i, som min Lige body fra her afrundet. siger, min homie. Og det er det i dag. Ha' en fortsat god dag. Hej. Hej. I dag, der har vi tænkt os at lige lave det sidste færdigt med Vi skal lave det sidste opgaver. færdigt. Ja. Og så skal vi i gang med de 2 næste spørgsmål. Ja. Og det bliver nice, og det vil vi så gå i gang med i dag. Så prøv at se, om vi kan finde noget lidt til PowerPoint og sådan noget. Ja. Sådan nogle Finder avisudklip og sådan noget shit. Du på glansen, ikke? Så det vil vi gøre. Vi vil sådan dukke glansen ind. Og det er så det. Så vi ses. Hej. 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 Ja, i dag der nåede vi at blive færdige med de 2 store hovedemner. Ja. Og Så når vi er gået i gang meget lidt. Kommet lidt ind i de andre 2 emner. Ja. Og vi har arbejdet ret seriøst i dag. Ja, det har vi. Vi arbejder det mest seriøst, vi Ja. har gjort hele ugen. Ja, det har Fordi vi er nødt til at blive færdige med de 2 hovedemner. Ja, men i morgen der begynder vi så, eller håber vi at blive færdige med de 2 andre emner. Eller Så vi vi skal kan nå helst at blive få alt færdige på med det, plads for på det så kan fredag. vi begynde på PowerPoint. Men det var det. Ja. Vi ses. Vi ses. Hej. Hej alle sammen. Goddag. Ja, vi Ja. er lidt træt. Klokken 8 om morgenen, hvor vi alle sammen lige mødt. Og vi skal til at arbejde med de 2 sidste emner. Ja, det skal vi Som vi blive jeg færdige med håber i på at dag. blive færdige med. Ja, det I skal dag. Hvis vi ikke bliver færdige med dem, så er vi lidt fucked. Så er vi lidt røv. I morgen, hvor vi skal lave PowerPoint. Så ja, det er det vi har tænkt os at gøre. Ja, en smule travlt, men det går nok. Så vi ses. Vel. Vi ses. Hej. Hej. Ja. Ja, altså. I Vi dag, er nok ikke helt blive færdige med det ene emne. Så det ene emne er vi ikke færdige med. det andet blev Men det andet er vi helt færdige med. Så i morgen laver vi lige det ene emne helt færdigt, og så er vi sgu på rette vej. Så skal vi lige lave PowerPoint, og så er vi der. Ja. Så har vi sgu alt klar. Så. Men vi ses. Ja, vi ses. Hej hej. Goddag. Ja, og i dag der skal vi færdiggøre det emne, vi ikke blev færdige med i går. Og så skal vi blandt andet også lave PowerPoint til de der emner, eller præse, eller hvad vi nu finder på. Ja. Det håber vi i hvert fald også, vi bliver færdige med. Det burde ikke tage så lang tid at lave et præse. Og jeg skal sige... Ja, så er jo også på de ting, vi skal sige, og fremlæggelse og sådan noget. Finde ud af, hvem der fremlægger og sådan noget. Yes. Ja. Men det er sådan det. Hej hej. Hej. I dag, der har jeg arbejdet hårdt, fordi nu er klokken 3. Ja, så vi har vel forholdsvis hårdt. Vi startede klokken 9, cirka lidt over 9. Nu er klokken lidt over 3. Så det var hårdt af, men vi nåede at være færdige. Ja. Noget PowerPoint, og få skrevet de 2 sidste emner færdige.
Ja. Vi mangler dog Og jeg øve. Vi mangler Ja. at Nej, der er øve, men vi har stadig en uge, så. Ja. Så Vi går uden den uge, desværre. Hvad har du det, Lars? Jeg har det sådan fint nok, ikke? Standard faktisk, Ja, for at være skal- helt ærlig. Jeg er med i hvert fald, fordi vi har fået pizza. ja. Okay. Ja, det var det, vi nåede meget i dag, og vi nåede Hej. det. Hej. Farvel, farvel.